more TV! Oh, shit! Ja, velkommen til den nye sæson af Fysik og Kemi, afsnit 1 i det der nye år 2007. Vi startede sent i år, men det var fordi vi havde nogle tekniske problemer med vores kollega. Som I måske kan huske sidste år, kom vi til at stege ham over et båd, og vi troede, at han kunne få flere muskler, men det kunne jeg så ikke. Vi vidste bare, at jeg fik en ordentlig bremse over, så skete det noget. Nå, ja, men vi har fået en ny assistent, et medlem af vores Fysik og Kemi-team, og han kommer her. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Børge. Hvad er det efternavn? Jeg hedder Børge Madsen, det er mit fulde Okay. Det er så lidt noget, man kommer ned. Så nu er det med teamet. Og så har du en kittel, ligesom jeg har. Tak. Værsgo. Mange tak. Sådan der, smart. Og vi har nærstederne og opdaget, at han har en fantastisk evne inden for fysik. Så derfor har vi valgt ham, i stedet for kameramanden, som ellers gerne ville, men han var sådan lidt, det var cool. Ikke det personligt. Ja, okay. Og vi har også overvejet de her specielt lavede briller til et lille bitte hoved. Okay. Og som nyt medlem får du også fået et ønske opfyldt. Hvad er dit største ønske? Jeg vil godt have noget mere hår. Altså heroppe. Hvordan skal det se ud? Ja, det skal sådan være sådan lidt længere og sådan noget mere. Sådan lidt længere og noget mere. Sådan lidt ligesom dit, bare lidt ligesom kortere. Okay, så vi kan få det ønske opfyldt. Det bliver bare der. Stå stille. Det får ikke se godt. Det er fint. Det er fint. Og så lige med mig her. Au! Og sand har vi her. Vi vil blande det sand sammen med sander, og så stykke ned hårdt på. Helt hårdt. Det er godt. Tag sådan med. Ja, men når man gør det, så opstår der en kemisk forbindelse mellem sand og hans hænder. For hans hænder, nu kan jeg op, der er fedt der, der er ikke fedt, der er sved på. Og det gør, at sanden, det går op, det kommer ind i huden, og det gør, at det kommer op i hovedet, som så gør, at håret kan vokse bedre. Og så får jeg lige midt, så har vi bundet de her to hår sammen, og så dik. Og så ser vi, hvad der sker. Så siger vi 3, 2, 1, go. Ja, så er det. Mit hår! Jeg får nyt hår! Og så glad? Ja. Og rigtig gay hår, har jeg Mange fået. tak. Ja, ikke tage personen. Så er det lige, om det er en vellykket en. Ja, når du får kamera med det. Så er vi lige. Ja, jeg mangler lige. Og så lige. Ej, det var hus. Du kraftede en hus med pølse. Så er det lidt vildt, ikke? Det er så godt, mand. Nej, det er så ikke. Sådan der. Fuck. Nå, det er galt. Den er fandme hårdt, jeg troede. Nå, det er også det, vi skal bruge. Så gør vi sådan her. Okay. Og munden. Skål. Hvad skal jeg med det? Hvis hun er sund med hår, så vokser det bedre. Nej, det tager jeg. Men jeg har du! Det er min nye kittel! Den skal fint for at det blod der. Nej, stop, stille! Hvorfor nu af? Au! Jeg skal snuppe det. For helvede, der var henne. Nå, pyt! Ja, men så kan jeg få os nye stand, og han har fået nyt hår, hvis jeg ønsker at opfylde. Og en ny kittel, og nye briller. Der er på fyre. Og det næste afsnit, vi prøver at lave alle mulige forsøg til dig. Vi
Lav den her om til et lasersvær og en laserkaster. Undskyld, men det hedder altså et lyssvær. Så kan vi næstvis.